Brian, I har taget det første gang op af de 10 gange, I har. Hvordan er det ellers gået i år med sæsonen? Jamen altså, det er gået skidt, rent og sagt. Ole-sæsonen, der vi så en lille smule i det sidste mørk, hvor der skulle have været mange, men ellers har det været sådan rimelig jævnt, og vi klarer den. Altså, men, alle de blankfisk, vi skulle have fanget, hornfisk og sådan noget, de har slet ikke været der her i efteråret. Har du nogen idé om hvorfor? Altså, vi har kun gisninger, ikke? Men ja. Sælerne. Ja, vi har kunnet se, at lige så snart hornfisken de er i nærheden af garnene, så er sælerne der også. Og så er der kun hovederne tilbage inde i garnen. De æder resten, og vi har sådan lidt... Vi tror lidt på, at de har fundet ud af, hvor de skal lægge sig i forhold til indgangen til hovedgarnet, så lige ved siden af raderne, så de jager dem simpelthen væk. De får ikke en chance for at komme ind. Så sælplanen, den er også bevæget sig herop til jer? Den er meget stor herude. Det har vi haft de seneste 2-3 år. Der er det blevet værre og værre. Hvor er det, jeres garn står henne? Eller de står ude ved sydkysten af Amager, eller sydvestkysten. Og de andre derhenne, de har dem stående på Sjællandssiden på den anden side af Hvidøre. Så de er nået helt heroppe i toppen at købe på sælerne.